Med hensyn til kampen mod Randers, så er det jo sådan to hold fra det lag midt i ligaen ved Udea, hvor man kæmper for at komme det sidste stykke op. Dog vil jeg sige, at Randers igennem de senere år har vist potentiale til at ryste de allerbedste, og var jo tæt på at få medaljer sidste sæson, fordi de har en måde at spille på, som er genkendelig, som det hedder. Det vil sige, de gennem flere år har spillet sådan noget britisk 4-4-2, fordi Colin Todd gjorde det, allerede da han spillede i Derby, og det er et system, som spillerne fuldstændig har inkorporeret i deres lillehjerne, om det så må sige. Og de spiller det på samme måde hver gang, og det er hypereffektivt, og det er hyperfarligt. De har så på det seneste haft nogle problemer med disciplinen. De har været ramt af en by af udvisninger, som måske, det kan være et udtryk for den der gejst, som de har, som er den der British spirit, at de måske lige en gang imellem kommer til at gå over stregen. Og i øvrigt er dømmes der også anderledes i Superligaen, end der gør i England. Så der er nogle ting, man lige skal være opmærksom på. Men Randers kommer jo som lidt som et sort dyr til Odense på søndag. Fordi de i en hjemmekamp mod AGF, eller en udekamp mod AGF, førte 2-0. Man tabte 3-2 og fik to spillere udvist. Og for nylig førte de både 3-1 og 2-0 mod Brøndby. Og spillede kun 3-3. Men det man kunne se, det var, at der bliver noget at arbejde med for OB, fordi Randers' lange fynbo, Jonas Boring, som jo også har spillet hernede, han har åbenbart fået sin anden ungdom. Han gjorde et stort indtryk mod Brøndby, og en af dem, at OB skal holde øje med. Og så har de jo nogle angribere, som altså er meget pågående og stærke til at arbejde sammen, altså Nikolaj Brock Madsen og Victor Lundberg. Altså det er ikke sådan nogen, man bare flytter, og de er meget aggressive, de kommer hele tiden. Og så har de Christian Keller til at styre det hele på midten, og der kan man også være lidt nervøs for, om OB kan på midtbanen kan holde fast i dem, eller holde fast i Christian Keller. Og så er der jo øvrigt også den offensive back Johnny Thompson, som jeg er en stor fan af, fordi han kommer hele tiden, og han kommer også hele tiden med hjem, og det er sådan noget, der er godt at se. Og man kan man så sige, at OB jo, jamen det er, de spiller udmærket mod AGF, men det mangler måske lige det sidste. Og jeg vil endda sige, at hvis sejren skulle være gået til et af holdene, så var AGF måske en mule over foran, fordi de spillede bedre med bolden, mens OB sådan i perioder havde nogle kontrastød, som var farlige. Og det har været deres problem indtil nu, at de gode spil kommer kun i perioder. Og så bliver man jo også nødt til at påpege, at der også har været nogle problemer i forsvaret, blandt andet har unge Kasper Larsen, som jo har en vigtig rolle, fordi han er det, man kalder en spillende forsvarer. Han er i stand til at spille bolden frem midt af banen, som træner Ken Nielsen gerne vil have, men har desværre lavet nogle opdækningsfejl, 3-4 stykker, som har kostet. Og han var i hvert fald involveret i halvandet, eller måske begge mål mod AGF. Og det er selvfølgelig, det behøver ikke kun at være hans skyld, men i hvert fald er der noget, der skal tales om. Og der har målmandsposten jo også en vigtig rolle, for det er meget, meget vigtigt, at målmanden fortæller sine forsvar, hvad er det, hvor er det lige, du skal stå, altså kommer med anvisninger. Der er ikke noget værre end en målmand, der ikke siger noget til sine forsvar, og det bliver også en udfordring for OB, eller i kampen mod Randers, uanset hvem der skal stå. Det sidste, jeg lige vil sige, det er, at nu skriver det store tyske boulevardblad Bild-Zeitung, at Emil Larsen igen skulle være i St. Pauli søgelys. Det er jo den store Hamburg-klub, der har kultstatus i Hamburg. St. Pauli, der åbenbart gerne vil have fat i Emil Larsen, fordi de lige nu har mange skader og mange par angriber. Og så kan man sige, at anden liga, er det noget for Emil Larsen? Ja, der er fuldt hus på Milan-tor i St. Pauli hver eneste gang. 28.000 tilskuere, og der er en helt anden intensitet, end du spænder i mange Superliga-kamp herhjemme. Så det er spændende at se, hvordan det går.